Ja, hurtigere end politiet tillader. Det kan den i hvert fald være. Der er en ganske bestemt grund til, at jeg starter i motorrummet på den her BMW. Fordi den her række 6'er, den er simpelthen... jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Den har ganske vist kun 204 hestekræfter og kun 250 newtonmeter. Men den er så fleksibel og silkeblød, så det er pragtfuldt. Fra omkring 700-800 omdrejninger i 6. gear, der trækker den afsted. Og når den når de 1000 omdrejninger, fremad. Altså jo ikke med et moment som en stor Lamborghini, men så silkeblødt og så kraftfuldt afsted. Det er så skønt. Men som sagt, 204 heste, som hentes ved 6.75.000 omdrejninger. Så der skal nogle snoninger til, før den sådan rigtig begynder at gøre noget ved sagerne. Og de 250 newtonmeter, de er der allerede ved 2.750 omdrejninger. 0-100, 6,5 sekund, topfart omkring 240 km i timen. Og bilen, ja, drømmebilen her, det er seneste udgave af Z4. Og man kan se, det er helt andre linjer. Den er jo så kraftfuld og så muskuløs. Og forfra ser den næsten ond ud. Og skal vi lige tale om overhalingsprestige her? Fordi når man kommer listende bagfra med den her, så flytter folk sig ind til siden. Det er helt fænomenalt. Så det her design, det er altså, det er opsigtsvækkende. Og gruopvækkende for nogle mennesker. Men der, hvor den I ser, adskiller sig, det er jo detaget. Den gamle Z4, den havde en klud. Her er det så noget helt andet. Det er nemlig fast foldetag. 20 sekunder, så er du lukket til. Og i praksis lidt mere støj end i en lukket sedan, men ikke ret meget. Og drøn smart og drøn hurtigt. Og så er der lige det med bagagerummet. Ja, fordi det er der jo. 180 liter og lige godt 300 liter, hvis man skubber den her tilbage. Og så ganske fornuftigt. Ikke specielt reguleret og sådan, men der kan faktisk være mere, end man sådan lige umiddelbart tror. Så til en forlænget weekend er det okay. Men nu vil jeg altså tage tilbage igen, fordi nu skal vi ud og cruise. Og hvor man nyder den her fleksible motor, det her simpelthen hjertet i den her BMW, så man, det er så skønt at have med at gøre. Og så er det suppleret så gedint af lækkert gearskifte og direkte styretøj og en dejlig, fast, men ikke ukomfortabel undervogn. Det er så gennemført, som BMW virkelig kan lave det. Det er pragtfuldt. Jamen altså, det første, man tænker over, det er den her pragtfulde motor. Det er simpelthen så lækkert. Det er så lækkert at have med at gøre. Og så er det suppleret super af lækkert gearskifte, direkte styretøj, dejlig fast, men ikke ukomfortabel undervogn. Det er, og en dejlig lyd fra motoren også. Ikke for dyb, det skal jo passe med, at den har de her 204 hestekræfter. Og før så kan man få Z4'en i to andre udgaver, begge med 3 liters motorer. Hvoraf den ene, den heftigste, har dobbelt turbo, og de er på henholdsvis 258 og 306 hestekræfter. Så kan man ikke nøjes med de 204 her, så kan man jo købe sig til de andre. Nu koster den her version 700.000 kroner, hvis man vil have den mellemste model, så er vi oppe på 800 og ca. 65.000 og omkring 950.000 for den helt vilde. Men sådan er det jo. Hvis man vil have noget, der er lidt bedre end det gode, så koster det som regel lidt ekstra. Men ellers som sædvanligt, giv din førerplads indrettet nøjagtigt til chaufføren, som det skal være. Som chauffør har man overblik over det hele. Gear, stang, det hele ligger lige nøjagtigt, hvor det skal. Og nu er der ikke plads til helt store musikanlæg hernede, så der er så heller ikke plads til navigation. Og det har BMW så sat i her ekstra. Sidder lige her i midten. Meget fornuftigt sted. Og så er det bare en bil, hvor man bare smider armen i karmen, og så cruiser derudad. Med en dejlig, dejlig motorlyd til. Det er skønt.